velkommen til Dianas Kreative Hjørne. I dag vil jeg lave en suttesnor på opfordring af Diana Jensen, som har skrevet, om jeg ikke kunne tænke mig at prøve at vise, hvordan man laver det. Det vil jeg selvfølgelig gerne. Til en suttesnor skal jeg bruge en hæklenål størrelse 2,5, for det passer til garnet, jeg bruger, som er bomuld 8-4. Derudover bruger jeg en clips. Nu har jeg valgt en træklips, man kan få med en masse forskellige til at sætte på tøjet. Og en gummiring til at sætte rundt om sutten. Den her laver meget enkelt ensfarvet, så kan jeg finde ud af med pynten, som jeg for eksempel har gjort ved den her. Der er kommet nogle knapper på og nogle striber. Så nu vil jeg bare gå i gang. Så starter jeg med at lave en løkke. Snurrer den rundt om og vipper den ind i her. Så har man en løkke, som kan strammes og gøre større, men nu skal den strammes rundt om nålen. Så tager jeg min træklips, og det kan godt være lidt tricky. Jeg tror måske, at jeg ændrer lidt, og så siger jeg, at jeg laver 6. Fordi jeg synes, det er det, der passer på. Og så tager jeg bare maske, eller det tager jeg ud. Så lige nu, så laver jeg en luftmaske. Og så laver jeg 2 fastmasker i første maske. Nu skal jeg simpelthen finde det her. Det har jeg der. 1. Så laver jeg 2 i den sidste. Så har jeg heroppe, hvis man kigger, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så laver man en luftmaske. Og så herfra, så laver man faktisk bare en fastmaske i hver maske, og afslutter med en luftmaske, og så arbejder man sig deroppe af. Så har der været en masse snak om længden på suttesnore. Og det er kommet frem til, at sikkerhedsmæssigt så må en suttesnor ikke være længere end 22 cm. Og det er med gummiringen, eller hvis man laver en løkke i stedet for, og med træklipsen. Så nu viser de den her. Er du klar, Nicoline? Den her, den er 22 cm fra spids til spids, og så skulle barnet ikke kunne kvæles i den.
Det er ret vigtigt, at man husker det og måle undervejs. Men lige nu, så hækler man bare derudad. Og så kan man jo vælge at skifte farve undervejs, hvis man vil. Og man kan også vælge, hvis man synes, den er for bred med 8 fastmasker, så kan man lave den mindre. Man kan også lave den bredere. Jeg synes bare 8, det er rigtig fint. Så er jeg nået til, hvor jeg skal begynde at hækle ringen på. Slutter lige af med en luftmaske, så vender jeg mit arbejde. Så tager jeg ringen. Den måde jeg har fundet ud af det nemmest på, det er at gøre sådan her. Lægger ringen ned her. Så tager jeg igennem den første fastmaske, tager nålen ind, tager garnet med tilbage, så har jeg 2 lykker på, 2, og kører igennem. Det vil sige, jeg laver faktisk bare en fastmaske rundt om gummiringen. Ind i den næste fastmaske, ind og hente løb, eller snoren selvfølgelig. 2 lykker, og kører igennem. Og det gør jeg med alle 8. Og så kommer den til at se sådan her ud. På den ene side og på den anden side. Og nu er det, jeg skal have hæftet ender. Jeg rykker lidt her væk. Ja, så prøver jeg en nål, og så kører jeg faktisk bare nålen ind langs ringen. Den ene vej. Strammer godt. Og så tager jeg det tilbage igen. Og det kan man jo gøre alt efter, hvor mange gange man synes, man skal hæftes. 2 gange, det tænker jeg er fint. Slipper jeg. Og så er den færdig. Derfra kan man jo pynte den alt, hvad man vil. Man kan hækle små biler og sætte på, eller blomster, hvis det er til en pige, eller som på den her igen. Det er bare nogle knapper, jeg har sat på. Man kan jo gøre den lige. Man kan også skrive, brodere et navn på, hvis det skal være til en dreng eller en pige, så brodere deres navn på. Men held og lykke med det, og vi ses en anden gang. Hej hej!